Jeg sidder her med vores kommende gæst i dag, som skal på her lige om lidt, Christian Fuglendorf. Hvorfor er det så tidligt? Det er det dummeste, jeg nogensinde har sagt ja til nogensinde. Fordi normalt, så når man kommer til noget, så har man et eller andet, man skal sælge, eller et eller andet tv-program, eller et show, eller sådan noget. Jeg har ikke en skid. Jeg skulle ikke have sagt ja til det her. Det kan godt være, jeg smiler, men jeg er så gal. Hvis jeg vidste, der var tv, havde jeg da nok sådan, måske, jeg har nok haft det samme tøj på. Jeg har ikke engang fået en taxabon eller noget som helst. Jeg har selv betalt for, at komme ind for at reklamere for ingenting. Håret havde jeg ikke gjort noget ved. Jeg er meget tilfreds med mit hår i øjeblikket. Jeg kan godt lide, hvordan det ligesom langsomt vil finde frem her i ligesom en lille spids. Og du skal snart være far, skal du ikke det? Det ved jeg ikke. Det kan gå galt endnu. Hun kan føde fra nu, og hun har termin i morgen, men så kan hun føde. Men altså, der er rimelig chance for, altså, det kan dø, barnet skal lige siges. Så er det ikke sikkert, at jeg bliver far. Altså, hey, hallo, man har lov at krydse fingre. Am I right? Hvordan går det ellers? Would I take it all on me for the eye to see even what he claimed to be sorry is what I mean. This is a song written by Joe. Nu står jeg her med det tøj, jeg har på. Ja. Hvad synes du? Jamen, jeg siger, at det er håbløst. Altså, jeg synes jo, at vi skal have gjort dig til en lille Jim Lyngvild. Lige nu, der får Heino altså Jims jakke på, som altså er lavet af ting fra Jysk Sengetøjslager. Det kan så ikke lignes helt, tror jeg, på Heino. Men, og så Jims solbriller på, også, som er en kommende kollektion. Prøv at se, det ligner faktisk en lille Jim. Det gør det faktisk. Nu skal jeg på klubtur rundt omkring landet. Er der forskel på, altså, hvad man skal... Hvordan man skal klæde sig i København, og hvordan man skal klæde sig i Esbjerg? Der er forskel på, hvor mange tæsk man får, alt afhængig af, hvordan man klæder sig i Esbjerg eller København. Men altså, hvis man ikke er bange for det, så skal man da hoppe ud i en Lyngvild, vil jeg sige. Jessica Skye, hun er jo nok mest kendt for at være stripper, men måske den her uge bliver hun også kendt for at kunne lave mad, når man kan opleve dig i 4-stjerners middag i den her uge på Kanal 5. Ja. Godmorgen og velkommen. Godmorgen. Lad mig høre engang, hvad går du egentlig rundt, inden vi snakker om mad? Hvad går du rundt og laver lige nu? Jamen, jeg arbejder med min tøjkollektion. Det bruger jeg rigtig meget min tid på. Møder på mit kontor hver morgen, og så mit stripbureau selvfølgelig. Mm. Hvad hedder det? Du er jo asiat. Ja. Hvor længe har du været det? Det var et spørgsmål om lak. Om lak? Ja, organisk opløsningsmiddel. Det er nogle ting, som jeg ikke kan komme ind på, da Voice er en station, hvor man skal på en eller anden måde spare de meget, meget, meget porøse lyttere for billeder, der på en eller anden måde kan skabe en form for morgentumult. Jeg vil sige det på den måde, hvis der på nogen måde findes nogle former for kemiske eller på grænsen til at være lovlige stimulanser, som man på en eller anden måde kan komme i besiddelse af ved indvortes brug eller direkte indtag, kan have det sjovt med, så gør det, men lad være med at blive asiat. Vind dig om, en gang imellem bliver jeg bare en lille smule ensom, og du vil aldrig vise det frem. Vind dig om, en gang imellem bliver jeg bare en lille smule træt af at kigge på nettet. Og jeg har brug for det i nat. Ja, jeg vil virkelig gerne se det. Og bare en enkelt lille pat. Hey, vis det lige til scenen. Vi skal dog lige sige, at det gælder ikke for mænd.